Helt uden forsvar, tror på det kan holde. What? Lad være! Tak. Godmorgen alle sammen, velkommen til. Jeg var lige en klovn og glemte min jakke hjemme med Mathias i går. Fordi der var vi hjemme og hygge. Og jeg tror, jeg har det sådan lidt med nye ting, når jeg får dem, at så ved jeg ikke rigtigt, de eksisterer. Så jeg var lige så dum at hænge den op på knæen og så lige glemme at få den med. Så vi er hjemme ved Irman igen, lige for at hente jakken. Og så skal vi til Ribe, og de beslutter sig lige for at tage med. Så det er bare helt vildt hyggeligt, var Jacob? Super fedt. Jeg kommer ikke til London. Du vil jo bare gerne til London. Jeg vil bare gerne til London og høre Chromeo. Ej, hvor er du klar, mand. Jeg slikker bare på dig. Gør du det? Det er jo dejligt. Det var sgu meget sødt. Nu er vi kommet til Ribe, og Jacob skal lige ind på et arbejde og kigge på noget tøj til ham selv. Det gør. Så er det. Så vi er bare lige taget med som sådan nogle slaver. Så er vi på vej hjem fra Ribe igen, og det er bare super lækkert vejr udenfor. Det er strålende. Øvetur. Og de der hoveder, de har lige været på Burger King, fordi de er sådan nogle usunde nogen. Smager det godt, Mathilde? Smager det godt? Ja, det var ud over det hele. Ja, det sagde hun også. Så jeg er kommet hjem igen på mit ydmyge værelse. Jeg skal lige have ryddet lidt op, før jeg overhovedet begynder på noget. Jeg har lavet mig en kande kaffe. Og så skal jeg lige nyde den, mens jeg ser et eller andet, læser en avis måske. Og så regner jeg med, at Jeppe han kommer forbi senere, så vi kan arbejde lidt på et nyt projekt. Projekt. jeg kunne ikke sige noget der. Men det er i hvert fald planen lige. Jeg ruller lige op, og så håber jeg, at det kommer til at se lidt mere fornuftigt ud af den. Det her, det virker en anelse mere repræsentabelt. Jeg har i lang tid gået og overvejet, at jeg skal begynde at lave videoer til en anden kanal, jeg har på YouTube. Den hedder, hvis I kan se den derhenne. Kan I ikke? Hvis jeg gør sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den hedder Frederik Gunnbak Mobil. Og det var en... Det var en kanal, jeg brugte til at uploade små, hurtige videooptagelser på min telefon. Det kunne være, hvor jeg snakkede om sådan en hurtig vlog, hvor jeg snakkede om, hvad jeg havde lavet i løbet af dagen. Det kunne også være, hvor jeg uploadede Snapchat-stories, hvis der var nogen, der følge med i dem. Det var bare en idé, jeg fik, for jeg tror, jeg lavede den for 2 år siden. Den har 2546 subscribers, kan jeg se. Det er egentlig okay. Og jeg tænkte på, om der var noget, jeg skulle gå ind på igen. I kunne eventuelt hoppe forbi og abonnere på den. Og hvis jeg lige pludselig beslutter mig for, at jeg begynder på det, så kommer der i hvert fald video op. Den kanal. Men I kan lige se den her lidt tættere på. Den hedder Frederik Kuhnbach Mobil, og jeg skal lige have lavet et eller andet ved det grafiske på den side, tror jeg. Jeg tager lige en pause for arbejdet og går ud i det friske luft for at få lidt ilt til hjernen. Nu har jeg efterhånden været sådan i gang i 2 timer med at sidde hardcore og bogføre nogle udgifter på webshoppen. Så jeg trænger lige til lidt frisk luft oven på intens arbejde og kaffe. Så ja, mit hår er helt fucked lige nu. Trænger til at blive vasket. Der er mange, der spørger, om jeg bliver stresset af at have en virksomhed, mens jeg har en YouTube-kanal og jeg går i skole. Der er svaret nej. Det gør jeg ikke. Det handler så vidt muligt om at prioritere sin tid så meget som muligt. Hvis jeg nu er i gang med noget arbejde, f.eks. med virksomheden, så kan jeg passende gå ud og optage den her video, mens jeg holder en lille pause for det. Og hvis jeg så holder en pause for videooptagelser, så kan jeg så gå i gang med min lektie for skolen. Jeg er sådan meget dedikeret på en eller anden måde til, at når jeg laver noget, så er det det, jeg laver. For eksempel den her video, så er jeg 100% dedikeret i det her øjeblik. Og når jeg så går op og laver mere virksomhed, så er jeg 100% dedikeret i det. Og det er det samme, når jeg møder ind om morgenen i skolen. Så jeg er næsten altid dedikeret 100% til det. Så det tror jeg er hovedgrunden til, at jeg ikke bliver stresset, det er, at jeg ikke har 1000 ting i hovedet på én gang. Fordi jeg tror hurtigt, at man bliver kuks oven i hovedet, hvis man
tænker, at hey, jeg skal lige følge med i det, mens jeg følger med i det her, og så skal jeg lige lave en video, mens jeg sidder og laver noget andet, og så Jeg tror, at det handler om at være 100% dedikeret til den ting, man laver i det sekund, man laver det. Jeg ved ikke, om det gav mening, men jeg synes, det lød meget fornuftigt. Så Jeppe kommet forbi. Det er han sgu da. Hej Jeppe. Det er han da det der. Og vi har lige fået fyret op i kaffen her, så det er skide lækkert. Gider du hælde op til mig, Frederik? Det kan du tro, jeg vil. Så skal Jeppe langt om længe hjem. Det er vi jo nogen, der er glade for. Skal jeg smide det lort der, eller hvad? Vi ses i morgen. Det gør vi. Moin. Moin. Det har været en lang, lang produktiv dag i dag, hvilket så resulterer i, at jeg er blevet meget træt. Jeg har været meget på i dag, og det kan jeg godt mærke i min krop, at jeg nok snart skal til køjs. Jeg glæder mig til rigtig meget til at vise jer, hvad jeg har haft gang i med Jeppe. I har set på videoerne, at jeg har været rigtig meget sammen med ham her for tiden. Så det bliver spændende at kunne vise jer, hvad fanden jeg lige har fundet på sammen med ham. Men det går skide godt, synes jeg. Og jeg vil gå i seng og redigere den her video. Og så synes jeg bare, at vi ses i morgen. Kan I hygge jer så længe? Hej hej. Hej, hvor er du klar, mand? Jeg slikker bare på dig. Gør du det? Det er jo dejligt.